Jeg hedder Eva, og jeg er praktikant i Corporate Contract Management her ved BEUMER Group. Jeg læser Business Development Engineer til hverdag. Som praktikant ved BEUMER føler jeg, at jeg har fået rigtig meget ansvar allerede de første måneder af min praktik. Jeg har siddet med mine helt egne opgaver, hvor jeg selvfølgelig har kunnet spare med mit team, men jeg har også kunnet spare de alle andre medarbejdere omkring mig, hvis jeg har haft brug for hjælp. Til hverdag sidder jeg sammen med min chef, Henning, og så sidder jeg sammen med to tidligere praktikanter, som i dag er student workers, netop Jesper og Camilla, som har hjulpet mig rigtig meget allerede fra dag 1 med at få mig ind i de nye ting. Bare det, at man har haft øjne fra folk, der har siddet også helt grønne som praktikanter, det har gjort rigtig meget for mig. In-house har jeg arbejdet på tværs af mange afdelinger, men fordi BEUMER er en global virksomhed, har jeg samtidig samarbejdet med kollegaer rundt omkring i hele verden. Det betyder, at jeg har samarbejdet med folk med meget forskellige kulturer, men samtidig har jeg lært, at på trods af kulturforskellen, er vi meget ens og arbejder mod det samme mål. Jeg sidder i et meget blandet team, hvor vi alle sammen har forskellige baggrund. Det giver rigtig meget, når man sidder med udviklingsprojekter, som vi har siddet med. I min afdeling bruger vi rigtig meget Stage-Gate-modellen, netop til at få vores projekter til at glide smertefrit. Det betyder, at vi igennem Stage-Gate-modellen har forskellige opgaver og forskellige templates og tools til at hjælpe os. Dem har jeg nærmest alle sammen haft en finger med i spillet for at lave, og det har været super fedt. Altså kulturen herude, den er meget åben, og selvom folk går med pænt tøj og slips og skjorte, så er det stadigvæk super hyggeligt. Og alle mennesker er meget åbne, så jeg får lov til at ringe rundt til Dubai og Katar, og hvor jeg ellers har lyst til at ringe ind, hvis jeg skal have hjælp. Så det er super fedt, at man aldrig nogensinde sidder helt alene med sine tanker. Man kan altid dele dem med nogen. Ved BEUMER Group har vi også et helt nyrenoveret fitnesscenter med rigtig mange maskiner. Jeg har været rigtig glad for, at jeg har haft friheden til selv at tilrettelægge min hverdag, og hvis jeg så har ville træne midt på dagen, så har jeg gjort det. Det har gjort, at jeg har haft mulighed for at tilpasse min hverdag efter mine fritidsinteresser, og netop også nået at få trænet, selvom dagen er blevet lang. Jeg er igennem min praktik blevet klar over, hvilke arbejdsopgaver jeg finder interessante, og hvilket miljø jeg trives i.